Velkommen til Den Bare Sandhed, det nye sociale netværk. Her har du mulighed for at se billeder af nøgne kroppe og læse personlige historier. Samtidig er der mulighed for, at du kan kommunikere med andre medlemmer. Det er sejder for dig, som har det fantastisk i den krop, du er født i. Og derfor har du lyst til at dele din glæde med os andre. Det er for dig, som har det svært med din krop, og som har brug for nye perspektiver. Det er for dig, som er blevet færdig, og for dig, som har gennemgået en kropslig forandring. Kort sagt, sejdet er for dig, som ønsker udvikling, og for dig, der glæder sig over, at livet på jorden kun kan leves i den krop, du er født i. Hvorfor har det været så vigtigt for os at skabe den bare sandhed? Det har det for det første, fordi vi vil hylde den menneskelige krop og dens forskelligheder. Der har altid været en fascination af den menneskelige krop, og de sidste mange år er det som om, at den er blevet mere og mere forbudt. Vi har derfor haft brug for at skabe et sted, hvor kroppen får den plads, den fortjener. For det andet er det vigtigt for os at være med til at nedbryde fordomme, så vi giver plads til accepten af forskelligheder. Vores vision er at gøre verden til et bedre sted at være. Og i den anledning kunne det være, at du får lyst til at dele billeder og historier af dig selv med os andre. For det er det, sitet er skabt til. Sharing lives.